I dag er vi på Brattrolleborg, hvor vi skal tale med Søren Nielsen, som er skytte her på stedet, om det, der skal ske til august næste år. Søren, du er som sagt skytte her, og du er pludselig også blevet medarrangør. Det er rigtigt. Hvad er det, der skal ske her til næste år? Jamen, vi laver Brattrolleborg Game Fair. Okay. Noget helt nyt og stort her i Danmark, ja. Er det Game Fair, som vi kender det fra England? Eller? Det er efter bedste engelske traditioner, ja. 2. august, 3. august, 4. august næste år. Næste år, ja. Det er over en weekend? Ja. Ja, okay. Fredag, søndag, ja. Og det er så her på Brattrolleborg? Det er lige her, hvor vi står nu. Ja, ja. Er det, hvad kommer til at ske? Kan du sådan åbne lidt op for, hvad der sker på dagen? Ja, dagene? Jamen altså, stor aktivitet, både med skydning, som sagt, hundearbejde, hvor vi laver nogle landskampe mellem nogle europæiske lande. Vi laver noget hundearbejde, som man kan komme og arbejde med sin ganske almindelige jagthund, og deltage i nogle konkurrencer. Noget skydning, hvor man afprøver våben, som grossisterne kommer med deres nyeste modeller. Man kan komme ind og prøve og de nyeste ting, som er på markedet. Man kan komme ud og afprøve det nyeste inden for fiskegrej. Man kan opleve en hel masse inden for jagtrejseverdenen. Og ellers en masse stande, hvor man handler også. Vi vil kunne opleve forskellige jagtbutikker, der har stande her og sælger deres udstyr. Hvis man nu sidder derude og kunne tænke sig måske at være en del af det, er det så muligt stadigvæk at få en stand eller noget? Man går bare ind på Brattrolleborg Game Fairs hjemmeside, og så booker man en stand der. Der ligger en brochure, man på nuværende tidspunkt kan downloade og se alt, hvad vi har, og man kan se standplaceringer osv. Søren, held og lykke med det. Tak. Vi glæder os til at komme og følge det. Og på vores hjemmeside og i øvrigt på vores Facebook, så vil vi selvfølgelig linke til både Game Fairs hjemmeside og Facebook-side. Knækker bræk derude.